Der siger vi velkommen til de gode nyheder. Og vi skal falde ind nu med gode nyheder i dag. Det her er et uh, faktaprogram. program uh, Det er ikke meningen, at det skal være et uh, diskussionsprogram, og det kan, uh, har vi så heller ikke anledning til. Men uh, det er den uh, moderne måde at udtrykke det på. Vi vil oplyse de faktiske forhold. Og uh, vi har et uh, grundlag uh, for det. Og grundlaget, det er... Bibelen, og vi skal prøve at vende os til Bibelen, og så skal vi prøve at være helt konkret med, hvad er det så, at vi tror på, er så betydningsfuld fra Bibelen. Det er der er gjort vældig mange forsøg på at beskrive det vældig kort, og man kan også vende om og at sige, at det kan vi faktisk ikke. Vi kan ikke beskrive det kort, men vi kan i hvert fald lægge et grundlag for. Det, som er de faktiske forhold. Og der kan vi faktisk ikke finde noget bedre end øh, folkekirkens trosbekendelse, øh, fordi det er en, som vi alle sammen kan bakke op om. Og øh, den øh, lyder sådan. Jeg forsager djævlen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Jeg tror på Gud Fager, den almægtige, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enborne søn, vor Herre, som blev undfanget ved den hellige ånd, født af jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, dø og begravet, nedfaren til dødsriget, opstanden igen på den tredje dag, opfaren til himlen, hvorfra han skal komme igen for at dømme levende og døde. Det her var altså ikke hele evangeliet, men det er i hvert fald en grundformel for, øh, hvad evangeliet det, øh, indeholder. Så lad os øh, starte med det. Og så skal jeg så også prøve at komme ind på, jamen, hvordan kan vi så, øh, man kan sige, bevise det. Øh, det står jo, I skal gå ud i alverden, og så skal I være mine viner, det er noget, Jesus han, siger. Og faktisk så siger Jesus, lige før han øh, drar her fra jorden af, at nu er det ligesom vores tur, det vil sige Jesu disciple, dem som tror på ham, dem som har erklæret Jesus som herre, de, de skal nu fortsætte med at forkynde det gode budskab. Og det er jo egentlig ikke fordi, at Jesus han måske opnåede, ja ja, der var der nogen, Store flokke, kan man sige. Det var der nogle tusinder her og der. Men uh, han nåede i hvert fald ikke, uh, han blev ikke færdig med jordens befolkning, før han drog herfra efter tre et halvt års uh, virke. Men uh, han havde jo så specielt uh, 12 udvalgte apostler, som så skulle uh, fortsætte med det. Og i hvert fald, <coughs> de 11, de uh, var i hvert fald uh, med så godt, som de nu kunne. Og før <coughs> det skete, så så man jo også, hvordan at de afslørede deres menneskelige svagheder. Vi så det på Peter, hvordan han øh, øh, fornægtede Jesus. Vi så det på, hvordan der det, vi kaldte dem, øh, hvordan at de havde mest lyst til at finde ud af, om de nu kunne få den bedste plads i himlen. Og øh, det var sådan mange menneskelige aspekter, der, der kom frem. Men så skete der ligesom noget der ved den tid, hvor at Jesus han, øh, øh, var øh, korsfæstet, og det var det egentlig at sige, da Jesus blev korsfæstet, så bar han hele verdens synd. Det vil sige, alle, der vil tage imod tilgivelse for synd, har nu altså en mulighed for at få tilgivelse for synd. Og øh, det står faktisk, at ja, øh, det står, at han også tog vores sygdomme på os. Han bar vores sygdomme, siger Bibelen, og, øh, og det var for at vi skulle blive fri for at, at bære dem. Så det var noget, som Jesus han hele tiden brugte faktisk som et bevis for, at øh, han havde øh, magt øh, over. Uh, sygdom. Han sagde jo for eksempel uh, rent ud, da, han, da det kom med en lam til ham, uh, så siger han jo rent ud til dem om, omkring sig, ja, hvad er der hvad, hvad lettest at sige? Enten sige, uh, dine sønner er dig forladt, eller at sige, stå op og gå. Uh, og så siger han så uh, via, men for at I skal tro, at menneskesynden virkelig er kommet her for at gøre noget for mennesker, for at de skal tro det, så siger jeg dig, og det siger han så til den larme: stå op, tag din seng og gå. Så det var faktisk for at folk skulle komme til tro. Og så var det meningen, at vi skulle afløse Jesus, da han så får op til sin far i himlen. Han havde givet et løfte på forhånd, og det var, at når han så kom hjem til himlen, så ville han sende ned til jorden den hellige ånd. Og forskellen på Jesus og så den hellige ånd, det var, at den hellige ånd kunne være alle steder på én gang. Og det var sådan set det, der åbnede op for, at hele menneskeheden kunne tage imod det frelsesværk, som Jesus han beredte for os på Golgata kors. Og vi kan så prøve at se, hvad var det så Jesus han gjorde, mens han var her på jorden. Det står i Matteus evangeliet, det 10. kapitel, vers 7, så står der, Når der går afsted, så forkynd, himlenes rige er kommet nær. Ja, men det var jo sådan set ikke øh, så, øh, eller var det så vanskeligt? Ja, det kommer an på, hvad det vil sige at forkynde. Altså, vi skal være hans vidner, både i Jerusalem og hele Judæa og Samaria, ja, helt til jordens ende. Men her står det at være hans vidner. Ja, jeg fandt faktisk ud uh, af det en gang, hvor jeg blev stillet som vidne i en retssag, og øh, nu var jeg så heldig, så velkommen at jeg skulle vidne for. Jeg vidste med sikkerhed, at hun havde ret. Så da jeg så fik ordet, så snakkede det her løs ind i retssagen, og øh, da de så skulle gøre op, hvem der havde ret, så bedømte de til, at, at modparten havde ret. Og øh, hvad var årsagen så til det? Jo, det var bare, at jeg havde snakket. Jeg har selvfølgelig snakket sandt for det var jeg overbevist om at jeg skulle gøre og det skal man nu altid gøre når man står i en retssag men jeg har bare snakket jeg har bare, jeg har bare talt med min mund jeg har ikke fremført håndgribelig bevis og det er egentlig det det betyder at aflægge sit vinespyrt det er at fremføre et bevis et, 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 et håndgribeligt bevis på at Jesus han lever og det er det som Jesus han gjorde når han gik om rundt der står i Matteus 14, 14, så står det, og da han steg i land, fik han så mye folk, han kendte endelig med dem, og så helbredte han de syge iblandt dem. Så det var faktisk der, han startede. Han startede ikke engang med at sige, hvem han selv var. Han præsenterede ikke sig selv. Han startede med at helbrede de syge. Og da han så havde gjort det, så kunne han så ligesom gå i gang med øh, selve øh, forkyndelsen, fordi så opstod der et spørgsmål i tilhørernes indre så spørger øh, hvorfor kan han det? Hvorfor gør han det? Hvem er han? Og så, så kom det naturlige spørgsmål frem nu var der en, der havde gjort noget ekstraordinært, det vil sige nu vidste de, at de stod ikke over for et ganske almindeligt menneske og øh, efterhånden så fik de så øh, og fandt ud af, at de faktisk stod over for Jesus Kristus, Guds søn, og han har nu øh, ført frem, frem beviser for, at det, han har sagt, var sandt. Vi kan godt tage lidt mere fra Matteus evangeliet. Der står vi i Matteus evangeliet, det fjerde kapitel, vers 23, så står det, Jesus drog omkring i hele Galilea. Han lærte i deres synagoge, forkyndte evangeliet om riget, og helbredte alle slags sygdom og plager blandt folket. Og øh, det var sådan set øh, den måde, som Jesus han øh, går omkring på. Og så siger han så øh, til disciplene lige før han øh, drager hjem til himlen, øh, så siger han, nu skal I være mine vidner. Og øh, det vil sige, nu skal I gå ud, og så skal I, kaster ud under ånder, I skal helbrede de syge, I skal tale med nye tunger, I skal, øh... ja, I skal endda gå så vidt, så I kan gøre selv overnaturlige ting, som for eksempel drikke døbringende gift, uden at det skærer jer. Nu tror jeg ikke, at det er noget, vi sådan skulle gøre ved alle anledninger, men det kan være anledninger, og det er sket ved forskellige anledninger, at man har... Øh at man har praktiseret det. Og vi skal ikke frygte i hvert fald. Det er vældig vigtigt. Vi skal ikke frygte for hverken slanger eller skorpioner eller nogle andre ting, som uh, kan skage os. som uh, Jeg hørte en prædikant i går, og han fortalte om en tur, han var på uh, nede midt i Afrika, og uh, der måtte de ligesom fejre skorpionerne til sige, og så måtte de sætte uh, deres uh, senge midt på kørebanen uh, nu er det muligvis ikke så slemt, som det lyder til. Jeg har jo erfaring fra det, for eksempel fra Pakistan. Så var det meget normalt, at når det var rigtig varmt, så satte man sengene ud på vejen. Måske foran deres hus. Og så lader man sig til at sove der. Det var fordi, der var det knap så varmt og, knap så indelukket, som det var inde i husene. For de her selvfølgelig ikke aircondition, i hvert fald i de hus, jeg her taler om. Så de stillede altså deres senge ude på vejen. Og øh, så kunne de ligesom få en nation. Og som den her missionær, han sagde, der de så er fejret skorpionerne til sige og øh, fjernet alt det, der så farligt ude, så lader de sig til at sove øh, midt på vejen. Og det er jo lidt af det, der kan byge os. Jeg har jo selv været udsat for en del af det, når jeg har rejst omkring på jorden og for mit vedkommende mest i Asien. Så kan man ikke altid ligesom komme ind på et femstjernet hotel Det er jo helt okay, hvis man kan det. Men øh, så må man jo også tage de forhold, øh, der nu er. Jeg har boet både i små, stortægte øh, hytter, og, og øh, ja, jeg har forresten også været inde på, øh, i hvert fald, jeg tror, jeg nåede helt op på stjernet Hotel. Det var kun en enkelt gang. Den var der ikke så vældig mange af i øh, Indien. Men... Øh, i hvert fald så har jeg prøvet de forskellige ting af, og faktisk så går det an og have gået med sig uh, hvor som helst. Jeg husker en gang, hvor jeg kom til en uh, banegård i Indien, og så stoppede toget klokken 4 om morgenen. Nå, jamen det næste tog, det gik ikke før klokken 8. så det vil sige, at vi havde så fire timer. Og jeg sagde jo straks til uh, mine indiske venner, og så siger jeg, jamen jamen, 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 vi må da finde et hotel, altså. Hvad skal vi, vi ellers gøre ved os selv? Nej, nej, sagde han så. Så han fandt en, en meget fin øh, bænk. Det, det så faktisk ud som om, det var øh, en, en marmorbænk, eller i hvert fald så var det øh, næstlevende øh, granit i hvert fald. Så han tog sit øh, klæde, og så lagde han det ude på den her, på den her fine granitbænk, som øh, stod på banegårdsperrongen. Og så sagde han, værsgo og læg dig ned, jeg skal nok holde vagt omkring dig. Og jeg lagde mig ned på øh, på den her bænk midt på øh, banegårdsperrongen, og han holdt vagt over mig hele natten, og jeg sov som en sten de næste fire timer, indtil næste tog øh, det kom. Så det går an faktisk at øh, være rustet til en enhver anledning. Men det, som er vigtigst her, det er, at Jesus sagde til sine disciple, én ting må I så love altså. I skal gå ud til hele verden og forkynde evangeliet for alle folk, men i skal eneste at gå. I skal blive her i byen, indtil I bliver iført kraft fra det høje. Og der talte han om den hellige ånd, som vi som nogen i hvert fald har kendt som den tredje person i den tre enige Gud. Altså Gud virker som Gud vores far. Han virker som Jesus vores herre. Og han virker som den hellige ånd. Og I skal først blive iklædt kraft fra det høje, det vil sige, at I skal tage imod den hellige ånd, og så vil vi være i stand til at være hans vinder. Og faktisk så blev jeg vældig opmærksom på det, helt fra starten af, da jeg var 20 år og hørte evangeliet for første gang i mit liv. Og jeg også så til sidst, efter nogle måneder faktisk, gik det, før jeg fik taget imod Jesus som min personlige frelser. Og øh, det, der så, øh, tænkte, det, det, der så skete med mig, det var, jamen så må jeg gå ud og gøre det. Og, øh, Ja, det, det var så øh, det, som, øh, så, som, øh, ja, som jeg faktisk øh, startede med helt fra øh, begyndelsen af. Øh, og, og, og det var at forkøne øh, evangeliet, forkøne evangeliet. Og jeg må selvfølgelig begynde i min øh, egen by. Og, øh, øh, og det er jo ikke sådan det nemmeste. Jesus havde faktisk lidt problemer med at få evangeliet i, i hans. Hjemstavn, fordi øh, de troede jo bare, at han var tømmermanden søn fra Nazareth. Og det var jo ikke øh, noget særligt. Han kan vel ikke gøre noget særligt her. Og det kunne han faktisk ikke. Han, øh, han helbredte nogle øh, små øh, sygdomme, og skavank og står der, øh, men så kunne han ikke gøre øh, en hel masse andre ting der i hans hjemby. Og øh, jeg begyndte også der i min hjemby, men øh, i min hjemby, så var jeg bare øh, øh, landmandssønnen fra Lundum Hede. Egentlig, øh, så det var jo ikke så, noget, øh, det var ikke så noget særligt. Så jeg blev selvfølgelig heller ikke regnet for noget særligt. Ja, det øh, har jeg nu heller ikke forventninger om at blive i det hele taget. Men øh, det, som øh, var, var vældig afgørende her, øh, det, det var jo egentlig det, øh, at... Øh, Ja, man kunne da altid gøre nogle ting i hvert fald. Og jeg husker da et møde, som jeg holdt i min hjemby, så var der da i hvert fald øh, en øh, død, der blev helbredt, og øh, det var en, som havde dårlig ryg, øh, hvis ben vokset ud, og, øh, og det var forskellige andre små skavanker, som, øh, som blev øh, afhjulpet øh, der i min hjemby. Så man kan altid gøre noget i hvert fald. Det vil sige, hvis Guds kraft. Er over os, hvis vi er fyldt med den hellige ånd, så kan vi altså fremføre en gribelig bevis på, at det er Jesus, øh, der, der lever. Og det er altså Jesus, øh, der lever øh, nu øh, i dag. Og jeg vil faktisk vældig gerne også demonstrere det her over for dig. Jeg har fundet ud af, at øh, selvom det står i Bibelen, at vi skal gå ud og lægge hænder på de syge, så vil de syge blive raske. Så har jeg faktisk fundet ud af, at det virker egentlig akkurat lige så godt, hvis man, hvis man, øh, ja, hvis man faktisk øh, beder for mennesker her over tv. Og, og øh, nu kan jeg så ikke lægge hænderne på dig, men, men øh, en af de måder, vi øh, har praktiseret det på ganske mange gange faktisk, det er at øh, hvis du lægger hænderne på din tv-skærm, og jeg rækker i hånden nu imod dig, så virker det akkurat lige så stærkt, som om at jeg var til stede og, og øh, alle Guds ordre. Du må endelig ikke forstå, at det her er noget, som man sådan kan vælge. Det her er jo, at hvis Gud har kaldt os til at forkynde evangeliet, så er det ikke sådan at vi kan vælge, om vi nu gider i dag eller ikke gider i morgen. Nu kan jeg ikke lide det her udtryk, der er så mange, der bruger det i dag. Jeg gider ikke det, og jeg gider ikke det, øh, og, og, og så videre. Men i hvert fald, vi kan ikke bare sådan vælge, om vi vil eller ej, fordi hvis vi har erklæret Jesus som Herre, så er det ikke et valg, og det er heller ikke et tilbud, det er heller ikke en særlig udvældelse, nej, så er det en ordre. Og faktisk så går jeg på Guds ordre. Altså, vi har ordre fra Gud til at gå ud i alverden og sige, at Guds rige er kommet nær, og så helbrede de syge, og så oplyse den enkelte om, at der er mulighed for at få tilgivelse for synd. Og det er faktisk det, som jeg vil opnå i det her program. Og du som så nu ser i det her program, at du har faktisk mulighed for at, at tage imod Guds helbredende kraft på en eller anden måde så, så demonstrerer kan man godt sige overfor for jeg har sagt for både Gud og dævlen, at, at du vil gerne tage imod Guds hjælp og jeg kan give et for eksempel et eksempel der var en dam, som sagde foran sit tv og, så hørte hun på, hvordan jeg fortalte om, at nogen var blevet helbredt for astma. Og at astma nogle gange kunne være en familiesvaghed. lægerne kalder det en familiesygdom. Vi bruger mest at kalde det ja, faktisk en familieånd. Det vil sige, altså, ting der kan gå fra generation til generation. Og den her dame, hun sagde så akkurat lige ved hendes tv klokken 9 om morgenen, hvor jeg forkyndte på direkten, og øh, hun blev så umiddelbart helbredt for sin astma. Men det, som næsten jeg synes var det største mirakel, det var, at da hendes 16-årige pige kom hjem fra, øh, fra øh, skole, så begyndte hun med at, at råbe til sin mor, øh, at, at hun havde overhovedet ikke mærket til sin astma siden kl. 9 i morges. Og det var faktisk det mirakel, som Bibelen beskriver, at det er det, som sker, når vi beder, så griber Gud ind og helbreder os. Jeg oplevede faktisk noget nyt her. Det var faktisk i den by, jeg bor i nu. Så var der en, der kom frem til forbøn, hun var død på det ene øre. Og Det var bare en enkelt bøn, hvor jeg ligesom tog autoritet over den døve ånd, som havde grebet hende, og umiddelbart så var hun helbredt. Men et stykke tid efter så fik jeg et brev fra hende, hvor hun fortalte, at det viste sig, at samtidig med, at hun var blevet helbredt, og Ja, man kan kalde det mødesalen, det var nu bibliotekssalen, men det bliver det samme samtidig med, at hun var blevet helbredt der, så var også hendes øh, seksårige datter blevet helbredt for hendes øreskage. Så det går altså fra generation til generation. Jeg lader hånden på hende, og, og hendes seksårige datter blev altså helbredt øh, samtidig. Og øh, nu vil jeg gerne bede en bøn for dig. Og du kan selv tage initiativ til det. Du kunne for eksempel gøre det, at du lader din hånd på det sygeste, der hvor du har en sygdom, en smerte eller noget, der plager dig, og så kan du godt række den anden hånd, enten række den ud imod tv-skærmen, eller lægge din hånd på tv-skærmen, hvis du har mulighed for det. Og så vil jeg gerne invitere dig til at engagere dig i denne bøn her. Så jeg vil gerne bede for dig akkurat nu. Så i Jesu Kristi af Nasserets navn, så befaller jeg denne sygdom og far ud af dette menneske, akkurat nu. I Jesu Kristi af Nasserets navn. Og takker jeg dig far, fordi du nu hørte min bøn, og at jeg ved, at når du hører min bøn, så ved jeg også, at du svarer mig på min bøn. Så jeg bare takker dig, fordi du greb ind akkurat nu. Så du, som nu har taget imod det her, begynd at takke Gud. Fordi at han har hørt din bøn og fordi han har svaret dig på din bøn og øh, på den måde så vil Gud øh, være øh, med dig og, og øh, han vil gribe ind. Jeg husker en anden gang så øh, så øh, holdt jeg et møde et et andet sted og faktisk i en by hvor jeg boede på det tidspunkt, hvor Gud har talt til mig om at, at øh, at nu skulle jeg jo gøre det, som det står, man skal gøre, når man kommer til en ny by. Så skal man først kaste ud i ånder, så skal man helbrede de syge, og så skal man sige, at Guds rige er kommet nær. Så jeg var nu kommet til en ny by. Jeg har ikke boet der så altså, vældig lang tid pludselig så blev det skrift det levende for mig. Jeg gik ned af gaden i byen, og pludselig så blev det her skrift det levende for mig, og så tænkte jeg, jamen så må jeg jo gøre det her i byen. Og så tænkte jeg, hvordan skal jeg nu gribe an? Ja, det ville jo være fint, hvis jeg kunne få et lokale her. Og så kom jeg lige til at se over på den anden side af vejen, der var et helt nyt medborgerhus, der lige var bygget. Så jeg droppede ind der, og det viste sig, at jeg, jeg mødte, jeg tror det var viseværtelsen, jeg mødte. Så jeg spurgte ham, kan jeg ikke lege det her lokale her? Uh, jo, det er ingen problemer, hvis du er uh, repræsentant for en lokal forening, så er det faktisk gratis. Jamen, det var da helt okay. Så uh, jeg satte en gratis uh, mellem ind i den uh, lokale avis, og der kom en, uh, cirka 60 mennesker. Og en af dem, som kom, havde faktisk, uh, det var faktisk den allerførste, der kom frem til forbøn, hun havde en dobbelt diskopolaps, så hun havde vældig smerter i sin uh, ryg og øh, startede som med at bede en bøn øh, for øh, hende. Og øh, det, der så skete, da jeg havde bedt denne bøn, det var, at hun var totalt helbredt, og smerten forsvandt. Og man kunne se det her næsten sådan chokerende, øh, hun var, øh, chokerende udtryk i hendes øjne. Hun vendte sig til hele forsamlingen og sagde, jamen, det er jo væk. Smerten er borte. Og øh, hun var øh, det var ikke, fordi hun havde... Uh, huset på en masse tro, sådan, men uh, det har bare uh, virket, og, og Guds rige uh, var kommet nær, og, uh, og, og hun var helbredt og fri for sin smerte. Så sådan er det, når Guds rige uh, kommer nær, uh, så sker der altså et eller andet. Og uh, det er faktisk det, som, uh, ja, det er sådan set ligegyldigt, hvor du er henne på jorden. Så vil, det, øh, så vil det være sådan, at vi egentlig bare skal forkynde evangeliet, og så vil tegn under mirakler efterfølge os. Vi skal ikke løbe efter tegn under mirakler. Jeg løber ikke rundt for at finde ud af, om de er mere et sted end det andet sted, fordi det står, at de vil løbe efter os. Og øh, det, som er evangeliet, det er der som vi bekender vores synder, så er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os fra alt uretfærdighed. Så jeg vil faktisk anbefale dig, rent du sagt nu, at sige til Gud, Jesus, jeg vil, at du skal være min herre og min frelser. Hvis du bekender det med din mund akkurat nu, så står der, at dem, som kommer til Gud på den måde, dem vil han ikke støde bort. Så du bliver nu ikke stødt bort, du bliver taget imod. Og øh, det er faktisk øh, det øh, gode. Ja, det er faktisk selve de gode nyheder. Så du kan altså vælge at blive et Guds barn akkurat fra nu af. Tak fordi du var med os i dette program. Og Gud vil sige dig. Tak for nu og på gensyn.